næsen er sammen og vandkamp den her video. I dag skal jeg jo det sidste bindet derop med den tomme ramme, eller det der er top. Og jeg skal tegne den her. Den her bagægge. Og som I nok kan huske, sagde jeg, at den var sådan lidt mere svær. Og jeg havde flere tanger, det kan I godt se, der er jo tre snemænd. Og alle sammen har sådan en vintertøj på. Det er måske ikke så meget igen, som jeg har tænkt på. Hvis snemændene skal bare være hvide, men tøjet skal tegnes, og klinken skal tegnes. Ja, det er næsten helt. Og så skal jeg måske under sne, der kommer ned. Bare til pynt. Og så tegner jeg nogle streger op hernede på den. Nok det eneste. Og så farver jeg ikke. Og det gør jeg mig det til, så jeg kan få udfinde den sidste herop. Så jeg kan finde noget at pege. Der. Og ja, det er både også den sidste billede. Jeg ved ikke, om jeg får i over den flere. Måske til sommer. Men der er ingen test, så det skal vi ikke tænke på lige nu. Men jeg skal komme i gang med at farve. Og her er det færdige resultat. Jeg synes selv, at den er blevet rigtig fin og flot. Og som I kan se, har jeg med en forskellige farver og tøj. De der to, det er drenge, og den midterste, det er en pige. Det kan man se på tøjet. Og så har jeg en masse snevær i baggrunden. Og kinken er selvfølgelig på brun. Og jeg synes, den er rigtig, rigtig flot. Med masser af farver. Og det. Og jeg skal bare hænge derop. Den der.
Ja. Jeg har bare fået den op at hænge. Og så det er det med vores vinterbindeder. Og så behøver vi ikke tænke på det. Så det er det næste, vi skal tænke på. Er julekalender, som starter i morgen, hvis I ikke ved det. Så jeg skal komme i gang med at hænge den op. Med de andre tre, og nu er jeg færdig med mine vinterbindere, og jeg synes, de er rigtig fine alle, som tre af dem er noget med kænke eller snemænd at gøre, men det hører jo også til vinter, og så det der er mere, som det er nu, sådan en men ja, så det ser meget fint, og nu kommer man i vinterstemning. Og snart også i nogle stemme. Så er den kommet op og hænge heroppe, som I kan se. Og så vil jeg sige tak for at I ser med på den her ski i den her video. Som det er næsten den, no, det er den sidste vintertegning video, men hvis I godt kan lide de her kreative videoer, så skal I bare se med i min julekalender, hvor jeg tager jeg mange flere kreative videoer. Og det bliver så hyggeligt og julemærkeligt. Og jeg kan se på min YouTube-kanal, men jeg skal lige komme op på 280, tror jeg. Og det er nok fordi I abonnerer på min kanal, fordi vi ser julekalender, og det gør mig rigtig glad. Og det betyder også, at jeg kommer nærmere op til de 300 nummer, der er bare 20, eller 19, jeg tror det var oppe på 81. Og det gør mig rigtig, rigtig glad. Og hvis du abonnerer, så vil jeg også finde en mega god 300 så bedst. Og så kan man ikke gå og give mig nogle videoer, især ikke her i december, hvor jeg var julekalender hver dag. Og så kan man også en masse her nytårsaften og jorden. Der er ikke nytårsaften, men jo, man skal også en nytårsaften. Og jeg viser mine julegaver derefter jul, og jeg har en juleaftensbog, hvor jeg viser, eller ja, filmer hende min dag i aften, og ja, så kommer der også noget i det nye år, hvor jeg fortæller de gode ting og de dårlige ting i 20. I ved nok, hvad de dårlige ting er, men de gode ting, hvis jeg ikke finder noget. De sidste år gjorde noget andet de gode ting, og der var virkelig mange gode ting. Men mange tusind tak for, at jeg kom op på 280, 81 måske. Garanteret lidt mere, når jeg kigger ned under videoen. Men hvis du er ny, så må du meget gerne til mig. Det vil gøre mig rigtig glad. Og det, ja. Men vi ses faktisk allerede i morgen igen, hvor min kan starte, for vi ses i år videre alle dage i december. Og ja, jeg glæder mig. Jeg håber også på ikke gør jer. Og husk at super og skub hende og snakke pænt. Husk at passe på hinanden. Hold afstand, brug mundbind og brug håndsprit, så det her dumme coronasnak går væk. Det vil være rigtig rart, hvis de gad det. Og ja, så ses vi i morgen allerede. Hvad sådan er min julekalender, det skal jeg gøre til. Jeg kan ikke vende selv. Og ja, I er så søde. Mange tak for at støtte min kanal. I gør mig så glad, og ja, og jo, for jeg står jo mange videoer til jer. Og jeg står for jer en julekalender til jer, fordi det er så hyggeligt. Men vi ses i morgen, og håber på, at I gider jer til 1. december. Hej hej. Ses.